Det vi håber på, at publikum får ud af, at vi sætter vikingebordene op, det er en god oplevelse, at man tager sin madpakke med ud, at man bruger stedet også som et opholdssted, lige sidder og hygger sig lidt og prøver at falde i et med naturen, om man vil, og dyrene. Dyrene kan selvfølgelig komme helt tæt på. Materialerne til vikingebordene, de kommer fra de gamle ege, som stod foran CS Park. Så det gør, at træerne, som har stået i Aarhus Kommune i lang tid, at de forbliver i Aarhus Kommune i lang tid. Jeg har ønsket det her træ ved at gå ind på Aarhus Kommunes app, Borgertip. Og så har jeg simpelthen bare skrevet, at det skulle være her. Jamen, jeg mener jo, at det træ er det allervigtigste i et byrum. Fordi det har flotte farver, dejlige runde former, og det udvikler sig bare, og det viser årstidernes gang. Så træer, det er bare nummer et. Supercykelstien til Aarhus her fra Tilst, det betyder enormt meget for os. Vi kommer til at have en tættere forbindelse til Aarhus, og en cykelsti, som er en fornøjelse at cykle på. Vi får en oplyst cykelsti, som man kan køre på trygt om natten også, når man skal hjem fra byen i den stil, så det er vi rigtig glade for. Hvis man bor inde i Aarhus og skal ud og nyde naturen lidt, så vil det være en fin tur at tage ud igennem Brandstrup Skov hen over markerne herude. Der er både søer og golfbaner og fodboldbaner, man kommer forbi, så der er masser at se på. Smuk natur, og træerne tager en smule af for vinden også, så det er en god rute at cykle en tur på. Nu er vi i gang igen med Skovkirkegårds projektet herude, og vi fortsætter som planlagt. Vi er ved at sløjfe en asfaltsti herom bagved, hvor de simpelthen fjerner asfalten og lægger mul ud og sår græs op i, så vi får et nyt grønt udtryk. Samtidig så har vi plantet en del af cirklen, så man kan fornemme nu, hvor cirklen kommer til at være i den ene kant, og samtidig så kan man se, at stien kommer til at løbe lige på indersiden. Det her kommer til at tage mange år. Vi tager en stum sti hver år faktisk. Omkring de næste 8 år kommer vi til at fjerne lidt hister her. Så det er dem folk vil opleve, når de kommer op og ser, når de fjerner de nye stykke stum, og så kommer der græs i stedet for. Det vi har været i gang med her mandag morgen, det er at fange 2 vildsvin, som skal sælges til en anden vildsvinindhegning. Så vi har prøvet at fange de 2 vildsvin i kasser, og det lykkedes også heldigvis. Vi sælger ud af vildsvinene, fordi at vi skal holde en ren blodlinje. Det vil sige, at vi skal undgå indavl, og at vi har 3 grise fra sidste år. Som selvfølgelig er kønsmodne nu, og de er alle 3 søer. Så det vil sige, at for at vi ikke får indavl, så skal de væk nu. Og det er enten ved en aflivning eller ved at sælge dem. Der er en enkelt, der skal aflives. Og det er simpelthen fordi, at ellers så får hun små grise næste år, og det bliver nogle ringe grise rent genetisk også. Og det bliver sværere for os at holde styr på i den her blodlinje.